Hold indtil vi skal ind og lave optagelser nu. Ja, er du klar til det? Prøv, jeg synes, klokken, jeg elsker at lave podcast. Men vi er altså nødt til at skynde os lidt. Vi har to minutter for øvrigt. Vi har en lille smule travlt der. Vi giver lige lidt mere gas. Hvad så racer du? Jeg nåede til tid. Jeg hader at komme for sent. Jo, men... Jeg hopper ud.